Ja, Bente, det var helbredsoplysninger, jeg har fået på plads. Så skal jeg vide lidt omkring din målsætning. Ja, jamen jeg kunne godt tænke mig at tabe sådan en 5-10 kilo, og så få lidt fastere arme. Ja, så en 5-10 kilo og nogle fastere arme. Hvis det er sådan, at vi skal have det til at lykkes, så skal vi nok mødes cirka 2 gange om ugen. Og så se hen ad vejen, hvordan det går. Ja. Hvad tænker du om det? Det lyder meget fint. Ja, men det er super. Så skal jeg bare lige have dig til at skrive under her. Okay. Og så tager vi derfra. Super. Yes. Så havde vi aftalt næste opstart på tirsdag. Husk at varme op inden, ligesom vi har snakket om. Ja. Og så tage for guds skyld en vandflaske med, for det kan godt være, det bliver nødvendigt. Ja. Og så vil jeg bare sige tak for i dag. Jeg tror, det bliver super godt, og jeg glæder mig til at komme i gang. Det gør jeg. Vi ses. Det gør vi. Hej. Hej.